Ja, nu vil jeg lige starte med et indledende billede her på min start på min video om en bjørn, jeg har lavet. Så, men den her, den minimerer vi lige lidt, og så sætter vi videoen i gang. Den skal lige heroppe stå, den her. Det kan vi jo lige have, fordi det er jo med et ukrainsk flag på, så. Men vi starter her nu. Ja, mit projekt. Det er sådan en bamse, og den er 25 cm høj. Og jeg så den i et Excel-reklame. Den kostede 4.000, så jeg tænkte mig at lave to. Så har jeg jo tjent 8.000 jo. Eller nej, jeg har sparet 8.000, hvis jeg laver to. Det synes jeg skulle være en god forretning. Og nu har jeg sat mål på den, så man nogenlunde kan se, hvor størrelse, så størrelse det skal være sådan, ikke? Så det er det, jeg er ved at lægge folder, ansigtet i folder til. Og her har jeg så fundet nogle forskellige, og der er også lidt forskellige træsorter her. Fordi den er jo sådan lidt, man kan godt se heroppe i hovedet, er den sådan lidt spættet og sådan lidt. Og det var det, der stod i reklamen. De var ikke ens, nogen af dem. Nej. Mig er den her. Kroppen, den er 60. Det var sgu en forkert side af tomstokken. Ja, den er kun lige 60. Så der skal en pind mere på her. Af en eller anden farve. Men nu skal jeg lige have det høvlet. Og det vil jeg så lige gøre, men det støjer jo lidt jo. Og det her, dem her har jeg tænkt, det skulle være armene, ikke? Men det er jo igen, det skal også lige høvles. Og så skal jeg have fundet noget til at lave hovedet af. Ja, nu er jeg ved at lime noget. Det her, det skal så være kroppen. Lige lidt nok. Så. Det er nogle klemmer. Stykker her. Jeg satte lige farten lidt op, fordi det tager jo lidt tid at stå og spænde de der ting sammen jo. Og så skal vi lige have den næste smurt ind jo.
Og så hørte jeg jo en god historie her for et par dage siden, at lægen ringede til blængeslageren, fordi hendes toilet var stoppet. Og så kom blængeslageren jo, og han kiggede jo ned i toilettet og stod og kløede sig lidt i nakken. Og sådan. Så siger hun, hvad er der galt? Sådan, ikke? Ja, det kunne han ikke rigtig sige, men hun havde to paludiler. Jo, det havde hun da. Hun troede, at han havde hovedpine jo. Men han smed den ned i lokummet, og så sagde han, hvis ikke det går væk, så ringer du bare om et par dage igen. Nu satte vi farten til normal tempo igen, så kan bare være, at der er noget lyd på os jo. Så sluk. Den her, det var til hovedet, det kan jeg huske nu. Og det her, det er til arme og ben. Og det her, det er en ekstra til ben, tror jeg. Og det her, det er til kroppen. Den tror jeg, jeg vil starte med. Ja, nu har jeg fået den spændt op. Skal vi lige have kameraet rettet til. Sådan. Og så plejer jeg gerne at give den sådan en bask her. Og så strammer vi den lidt igen. Og så starter vi lige sugeren. Ja, det er jo lidt af en pind, der skal stå og dreje ned jo, men det går nok jo. Så skal jeg lige have målt ud, hvor lang kroppen skal være, og så skal der også være lidt hals på den. Nej, så får den sgu lige lidt til. Så skal der også kunne være en til, for jeg skulle lave to af de der bjørne der. Ja, og så måtte jeg jo lige sætte en lup på, så jeg kunne måle rigtigt. Men nu er jeg den første jo ved at tage form jo. Man kan ikke rigtig se størrelsen på den der, men det kommer senere, hvordan man kan se, hvor stor kroppen var. Jeg mener, det var 11-12 cm eller sådan noget, den er, den der. Og så lagde jeg jo sådan en... Nå, nu gik den sgu i sort. Så lagde jeg sådan en stum sæde på den, så jeg lige kan puste den færdig. Der er lige slip, når man skifter billede.
Ja, så skal den lige pudses ned i enden der. Ja. Det her, det er jo altså ben, jeg vil lave nu. Og dem skulle jeg jo lave fire af, så. Men jeg prøver jo ikke at vise fire ben, for de er jo ens, næsten. Men når det er håndlavet og håndværk, så er der jo ikke noget, der er ens jo. Ja, det var nok mig, der legede lidt med redigeringsprogrammet der. Jeg har ikke regnet med, at der kom sådan et overgangsfelt. Det er en arm, den der. Der skal jo også laves fire arme, jo. Og jeg regner også med, at den her video, den har en længde, som, hvor man kan sige, det er en 17-18 minutter. Nu er det hovedet, jeg vil lave. Der skulle jeg så lave to. Det mislykkedes altså lige lidt. Det gik sgu ikke så godt, det der. Men man kan jo gribe den i luften som en anden bold, jo. Og det var også nok, fordi man lige skulle sætte pinolen på, jo. Så skifter vi lige bælge igen. Men det var heller ikke så godt, for den er revnet. Den var holdt ikke ordentlig i limningen. Så jeg måtte lave et nyt hoved. Ja, der er jeg så ude i rygekarret og hente de der dele til den ene bjørn. For den skulle jo laves mørk med nogle lys, og det lykkedes ret godt. Det må jeg jo nok sige jo. De er måske ikke helt ligesom på billedet på den, jeg fandt i et blad, men det er da lidt derhen af. Der ligger delene så. Jeg mangler altså hovedet til den sorte, fordi der måtte jeg jo lave et nyt, og det ligger så ude i rygekarret til. Det skal lige have et døgn derude. Ikke? Det der, det er så til den lys bjørn. Kroppen, den har fået engang voks. Det har benene ikke fået endnu. Det er armene. Jeg synes, de blev fine med også den der plet, der blev på hænderne der. Jeg skar det altså op, det der hoved, og så limer jeg det om. Nu skal de have en gang polering. De har fået en gang voks. Det blev selvfølgelig slevet, så godt de nu kunne. Og så har de ligget 18 år med noget voks på, og så nu tager jeg lige og sætter den op på polerskiven. Åh, for satan. Ja. Det måtte jo blive en sur smile i dem. Ja, de bliver lidt pæne af at få sådan en gang polering der. Ja. Så må jeg jo til at eksperimentere lidt med, hvordan de skulle bruges, de der. Men nu er det først hovedet, jeg lige skal lave et hul i, som kan gå ned over halsen på den. Ja, ja. Man har vel lov til at lige at blinke lidt med øjet der. Og så ham der.
fotografen. Han er sgu ikke for klog, når han ikke kan tage et ordentligt billede, så man kan se, hvad han laver. Så det er bare arm det hele. Men der er ikke noget at gøre ved det, fordi når først man har lavet det, og man kan jo ikke stå og se på det samtidig med, at man laver det, det er lidt svært jo. Så jeg måtte jo tage til tak med det, jeg kunne få ud af det. Men den skal så spændes op i skruetvingen der, og så skal den der flade, som jeg har savet til benene, den skal være vandret, og så skal der så bores hul ned i den, for ellers så, hvis man borer det skævt ned, så kan benene ikke dreje uden til andet. Der bliver luft imellem krop og ben. Ja, ja. Man har jo lov at være lidt måbende. Nå, nu har jeg fået det lavet, og så har jeg så nogle navler der, jeg sætter i. Det lykkes bare ikke rigtigt, fordi den smutsku den der. Jeg må nok have fat i boremaskinen. Se, der var nu galt igen jo. Ikke? Nu må jeg lige have lidt mere bord. Og igen for. Man kan godt komme til selv lidt, når man har fået sådan en. Lidt voks, de der ører. Den var altså en næse, den skal have på, men den fik jeg også sat på. Og så skal jeg lige have lavet. Der skal lige være to sorte prikker til øjnene her. Ellers så. Men der er jo sådan to bjørne ud af det på 25 cm højde. Kan vi jo lige hylde Ukraine. Der ser at det så er de færdige eksemplarer. Nej, de er stående. De kan nemlig også stå op.